Rasmus, ny træner efter en, kan vi godt sige, dårlig sæsonstart. Hvordan modtog du den besked? Jamen, jeg blev ringet op af Sækker i går, der fortalte mig, at han lige havde læst det, så det var vores kaptajn, der gav mig den nyhed. Og hvordan tænkte du om den situation, så I står her i nu? Jamen, jeg blev ked af det selvfølgelig. Yes, han er en mand, jeg har arbejdet sammen med tidligere, og jeg har arbejdet sammen med nu her i FC København, og jeg ville løbe, hvis jeg sagde, at det ikke gjorde han på mig, fordi Jess er en fantastisk mand, og jeg ønsker ham alt det bedste, så det gjorde selvfølgelig ondt på mig at høre. Og Jakob Næstrup som cheftræner, du har haft ham flere omgange som assistent. Hvordan vil du beskrive ham som træner? Jamen, det er så det næste, jeg vil sige, at Næstrup er en mand, jeg kender lige så godt som Jess, og fantastisk kompetent, og det var trods alt en dejligt, når der nu skulle ske et skifte, at det så er Jakob Næstrup, der kender klubben, spillerne, FC København indenfor og ud, at det er ham, der står i spidsen for det. Og Næs, han er en ærlig træner, direkte detaljeret, og elsker at lægge energi i det på træningsbanen. Og selvfølgelig en situation, der er svær efter den her sæsonstart. Hvad er det, der skal bringe jer tilbage på sporet, udover selvfølgelig Næstrups evner på træningsbanen? Det er at rykke tættere sammen. For mig er det vigtigste, at vi rykker tættere sammen. At når der er de her perioder, så handler det om at nogle gange at se lidt ud over sig selv, og så sige, at nu handler det måske mere om at gøre alt for ham ved siden af, i stedet for at gøre alt for mig selv. Og trods alt en lidt speciel situation at gå fra assistent til nu at være chef for jer alle sammen. Hvordan er det, og hvilke mekanismer er det? Jamen, jeg tror ikke, at det bliver et tema for Næstrup, fordi det kommer til at falde ham så naturligt. For mig har, når jeg kigger på Næstrup, selvom han er en ung mand, så har han altid været, så har han altid for mig været mere en chef end en assistent. Og hvad er det så for et arbejde, der venter for jer ude på træningsbanen nu for at få skyden på ret køl igen mod AGF næste weekend igen? Læg noget energi i det, få noget humør ind i det igen, og gør vores bedste. Ryk tættere sammen, og så det der med at se ud over sig selv. Gør hvad der er bedst for ham foran, ham bagved, ham ved siden af. Og det tror jeg er det, der skal rykke det nu. Det er aldrig rart, og det alle. Jeg håber, alle føler en smule skyld og er ramt af, at klubben er hvor den er lige nu, fordi at vi har tabt for mange kampe. Men vi skal også huske, at der er ikke noget, der er tabt endnu på den lange bane. At der er ikke noget, der ikke kan nås, og vi skal stadig vinde det danske mesterskab i år. Og vi står stadig et gruppespil i Champions League, hvor vi skal prøve at få det bedste ud af det. Men for mig at se, der handler det om Superligaen lige nu. Og så kan det godt være, at der ligger nogle gode oplevelser ude i Europa, men det er Superligaen, det handler om. Og du kan måske også hjælpe til at få nogle sejre. Nu er du så godt nok lige skadet en status. En status er, at jeg regner med at spille, når vi starter op igen efter landsholdspausen. Og der er jeg fuldstændig klar til at gøre alt, hvad jeg kan. Held og lykke.